Så sidder jeg jo meget tur her jo. Schæfer, 10 måneder gammel, og en genbrugshund. Og de nye ejere, de har kun haft ham en måned, og fundet de her issues, som han har. Blandt andet at bide mennesker, lave voldsomt udfald mod hunden, som er voldsomt. Og det skal vi til at gøre noget ved. Men når jeg nu skal bygge noget op sammen med ham, han skal være her i 28 dage, så skal vi jo bygge tillid op til hinanden. Det vil sige, at han skal have tillid til mig, jeg skal have tillid til ham. Det har vi fået, det er der ingen tvivl om. Jeg er blevet hans gode ven, og det er rigtig godt. Fordi derfra, der kan jeg jo arbejde med ham. Og så kan man sige, det er jo synd, når han er sådan en, han er jo ikke en rescue-hund, men agtig, han er en genbrugshund, ikke? Og så kan man sige, det er jo synd, og hvis ikke, at der er blevet gjort de ting, han skal, og alt muligt andet. Ja, ja, men prøv at glem nu bare det. Fordi det handler om, det er at sige, så skal vi give ham noget kærlighed, og så skal vi gøre, ja, men det er bare ikke nok. Kærlighed er ikke nok. Det er tillid, vi taler om. Vi taler om, at, at vi skal kunne stole på hinanden, som det her. Han fortæller mig her, at vi er gode venner. Det er det, hunden gør, når de slikker os i mundvigen. Det er det, de gerne vil sige. Ikke? Det er det samme, som vi giver hånd. Men det er bare ikke nok med den her kærlighed at sige, det er også synd for dig, og du har også, og det ene og det andet tredje flere. Glem det. Det handler om at bygge tillid op. Stol på mig. Du behøver ikke og ikke have brystkasse. Jeg skal nok vise dig vejen til, hvordan at du kan få en fed brystkasse. Han har jo også noget med mennesker, og hvis I lige kigger herhen, så sidder der faktisk et menneske herhen og er ved at male terrassen. Jeg ved ikke, om I kan se det derhen. Og så det sidder han selvfølgelig og kigger lidt på en gang imellem. Han har mødt ham før 2 gange. Altså sådan frontalt, ikke? Når vi har haft ham inde og ude mellem træningerne og sådan noget, så har vi mødt ham. Så vi lige stiller os op på 3 meters afstand og lige sagt, nå, hvordan er det? Bare for at arbejde med det stille og roligt. Han skal jo arbejdes på hunden, han skal arbejdes på mennesker. Han skal læne sig op af mig på den fede måde, så det er, at vi kan stole på hinanden, ikke? Vi kan jo rent faktisk lige prøve nu her. Fordi det er jo faktisk sådan, at, at selvom man har mødt mennesker, og sådan var det jo også, da vi fik ham. Selvom han har mødt mennesker, så 3., 4., 5. gang kan han stadigvæk stå og knurre af dem og gø af dem og alt muligt andet, fordi han ikke ved, hvad det er. Men det handler om brystkasse. Det handler om at vise ham vejen. I bund og grund, så er han jo ikke aggressiv. Han er jo bare nervøs, fordi han ikke er blevet vist hele verden på den fede måde. Og nu har jeg sådan en lang snor på ham, sådan en 10 meter snor, ikke? Han er ikke blevet vist verden. Og det er klart, så er han jo uviden, så ved han jo ikke, hvad det er, og hvad det er, og hvad det er. Og nogen, de kan bare reagere på, så går de tilbage, hvis de bliver for skrænket og sådan noget. Og det har han så gjort. Og det er rigtig godt, at det bliver arbejdet med ham nu, når han er 10 måneder. Fordi når han er 1,5 år, mellem 1,5 og 2, når han er blevet voksen, så er hans brystkasse blevet så stor, at så tør han faktisk godt gøre tingene sådan rigtigt for alvor. Og så har det sat sig så meget, at der skal arbejdes endnu hårdere for at få det ud. Altså det tager længere tid, ikke? Nu kan vi prøve at vise ham, se, han slapper jo helt af der, ikke? Tager det helt roligt med alt det her, ikke? Det er rigtig dejligt. Det er fint. Han lurer stadigvæk lige på ham derovre. Så jeg synes, at lige om lidt, så går vi derhen. Og hilser på ham. Ser, hvordan Arthur egentlig lige tager det lige så stille og roligt, men i hans tempo. Og så skal jeg prøve at vise jer, hvad det er, han gør, og hvad det er, jeg gør. Fordi det er ikke noget med stram snor. Aldrig nogensinde. Og slet ikke, når man ikke er aggressiv. For han er ikke aggressiv. Han er faktisk bare nervøs, ikke? Så følg med her, så kan I prøve at se, så kan vi kigge på det. Jeg skal lige op her, gamle mand, ikke? Skal du med, skat? Kom, dreng. Sådan der. Og I kan se, den her snor, den er rigtig lang. Og det gør jo, at det er, at han føler, at han har lidt frihed, ikke? Jeg ved ikke, om kameraet også kan komme op, men om kameraet har kommet i samme situation som mig, at CPR-nummeret bider os i rumpetten, ikke? Sådan er det. Undskyld. Nu går vi hen, så kigger vi lidt på det, så hvis kameraet følger med. Og vi gør det til ingenting, ligesom vi gør alle mulige andre ting til ingenting. Vi skal gøre hunden til ingenting. Hunden, det er bare noget, der er der. Mennesker, det er bare noget, der er der. Han har helt styr på, hvor han er henne. Altså, det er der ingen tvivl om. Han har helt styr på, hvor han er. Sådan det er. Og han tager det stille og roligt afslappet. Halen er nede. Der er ikke noget. Han viser ikke nogen signaler andet end bare være der, kan han sige. Han er faktisk mere interesseret i, hvad er det, der er hernede. Altså på jorden. En menneske, der er herhenne. Det, jeg kan gøre, det er, fordi han vil gerne læne sig op af mig, Arthur. Så det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan gå herhen og egentlig være der og vise, at jeg faktisk ikke... Kan du se, nu går han lige væk, så jeg holder ham lige her, ikke? Og nu kommer han ind i den der... Arthur, jeg skal lige have ham med her, ikke? Ud af den der kasse der. Arthur, kom. Så viser jeg, at det er, at jeg tør altså godt. Han er ikke farlig. Han er der bare, og...
det skal du ikke snuse til, skat, så får du en brun næse. Og han er der bare, og han er bare en del af det, jeg kan. Det er, at jeg kan røre ved Rikke her, og så kan jeg tage hånden hen, så han lige får snuset til ham faktisk på afstand. Kan I se det? Og han siger, nå, men det er ikke noget. Det er jo bare en mand, der sidder og maler. Det var fint. Tak for hjælpen, Rikke. Kom, dreng. Så på den måde, lige så stille og roligt, bygger vi det op, at det er, at du kan godt møde et menneske, du kan godt lave alle de her ting. Det der, altså, at møde hunden, det får I også lov at se videoer om, at det er, at han kommer til at møde hunden, og han skal ignorere dem, og hvordan skal alt det her være, ikke? Det han kan, det er, at han kan faktisk også gå pænt nu i snor, sådan ved siden af, fordi det har vi trænet og lavet de her, nogle af de her seks øvelser, ikke? Det han er, det er, at han er jo en hurtig hund, fordi han har ikke lært noget. Altså, han har ikke lært de ting, han skulle. Så gør de jo bare det her hurtigt, og skal vi ikke? Og vi er en hyrdehund, skal vi huske. Så, skal lige se, hvor han skal hen nu. Men holder lige, så ikke han render for langt. Han er en hyrdehund, og de vil jo gerne gøre tingene hurtigt. Så hvis jeg klapper og gør nogle ting, så hvad så, hvad skal vi så? Du ved, så kan du se, det kommer lige sådan nervøst. Der dufter, vi har piger i løb. Det er det, han kan lukke nu. Der er piger, der har været ude at tisse der. Og det er jo, prøv at høre, det er jordens fedeste godbid. Den bliver bare ikke større for en dreng. Sådan er det. Det er ligesom os andre, når vi er 12, 14 og 16. Ikke? Den bliver ikke større, den godbid der. Skal vi se, om jeg kan få ham væk derfra. Kom, dreng! Ja! Sådan det her. Kom, skat! Ja! Sådan det her. Kan I se, han vil gerne op og lege. Ikke? Og han går meget i ring. Det er ikke fordi, han er tosset, du ved, at de går rundt i ring og tager deres haler og sådan noget. Der er mange hyrdehunde, de gør det her, de går rundt i. Så hvis jeg sætter mig ned her, så vil han lege med mig rundt, altså rundt om mig. Ikke? Det er sådan, de tit gør. Ikke? Men jeg holder ham egentlig herinde ved, at jeg har den her snor på ham, som er 8-10 meter lang. Der kunne han lige høre nogle valpe derovre, som er udenfor, over i hundegården derhen. Så vi er egentlig bare ude. Han får lov egentlig at gøre det. Kan du se, nu kommer Rikke ud på den anden side. Han har ryggen til. Rigtig, rigtig godt. God adfærd for Rikke af, fordi så udnytter jeg lige, når jeg er en hund, så udnytter jeg lige, at du står med ryggen til, hvilket i øvrigt er en dæmpende adfærd for en hund. Så udnytter jeg lige at snuse dig bagi. Det er jo det, hunden gør. Sådan der, dreng. Og så får han selvfølgelig, ej, det var godt skat. Det er sådan, det vi vil have det, ikke? Det er sådan, vi skal møde andre mennesker til at starte med. Det her, det er jo de spæde step fra starten af, hvordan vi gør det rigtigt, i stedet for den her total, prøv at se her, hvis jeg kommer sådan konfronterende, hvis I er hunden, og han, og jeg så kommer sådan her hen imod jer, det er sådan, står jo, hvad sker der nu, ikke? Det er jo at gå for hurtigt frem, og det er jo tit det, vi laver fejlen. Så det, jeg giver ham nu, det er, at du skal læne dig op af mig, dreng. Jeg kan passe på dig. Jeg er din rigtig gode ven. Og til gengæld får han lov at gør det her, altså snuse, opleve, hvad sker der i haven, hvad er der. Han føler, han er fri, ikke? Fordi jeg har den her, den er bare, den er der bare. Han føler, han er fri, det vil sige, han har sådan en, okay, jeg gør, lur mig, om hvis jeg nu går den her vej ud af haven, og han står der, og jeg ikke beder ham om noget som helst, jeg bare går med den her, og så kigger vi på snoren, og så kigger vi på Arthur, og så når han får øje på, at jeg faktisk er i gang med at gå, så går han 800% efter mig. Sådan er det. Det ved jeg. Det gør hun. Der var der, dreng. Så er han der. Og hvis jeg så bare lige pludselig går den anden vej, og siger, nå, vi skal ikke den vej alligevel, skat. Vi skal bare et andet sted. Men behøver ikke sige noget til ham. Behøver egentlig bare at være hans companion. Altså være hans gode ven. Og det er det, det handler om. Så siger han, der er altså noget, der er nysgerrigt derovre, ikke? Det er de her valpe, sammen der render rundt i hundegården. Han kan godt høre dem, ikke? Han kan godt høre det valpe. Der er ikke den store reaktion fra ham, andet nysgerrighed. Og det er jo cool. Så prøv at høre. Følg med i, når det er, at vi skal møde, ja, nu har vi mødt menneske, men når vi skal til at møde hunden, så se det herinde. Jeg skal nok vise jer det herinde på Facebook om, hvordan at vi egentlig gør det, når det er, at han skal til at møde alle de andre. Så det er bare at skabe de gode relationer. Så jeg vil bygge det op lige så stille og roligt med ham. Jeg kan se, at den her, den er så smart med den her, så kan jeg gøre den kortere og længere. Sådan der. Altså, skat. Så vi ses derude. Hvad så, dreng? Hvad så, dreng? Hvad så, dreng?